Jamen, kære Kasper, Kasper fra Kolding, rigtig hjertelig velkommen her til Rådhus til fædring af dig. Du skal ikke være i tvivl om, at vi er rigtig mange kollegenser, som er stolte af, at vi har en ung menneske som dig, der har haft gjort den præstation. Men inden jeg nu går rigtig i gang med det, så vil jeg gerne sige, at der er en årsag til Kasper, han har mundbind på, og årsagen den er simpelthen, at der er smitte, fordi Kasper har et rigtig vigtigt løb, som skal løbes, som skal cykles her om nogle få dage, og derfor så er det simpelthen en aftale i deres klub, at man bærer mundbind, specielt når man er sammen med mange andre mennesker. Nu ved jeg ikke, hvordan du har det, Kasper, om du vil give autografer. Vi har en pind over ved pulten derovre, der hvor dronningen plejer at skrive i vores gæstebog. Der skal du også gerne stå. Og den har jeg spredt i dag, sådan så at den er klar, og der ligger en blok derovre. Så hvis det skulle være et barn eller to, som kunne tænke sig et autograf, så er Kasper by. Og jeg kan bare sige, at det var gået cirka et minut efter, at du kørte over stregen, målstregen den dag, inden jeg fik den første sms, der sagde, kan du skaffe min datter en autograf, så ville jeg være rigtig stolt. Vi er rigtig glade for, Kasper, at det kunne lade sig gøre at få dig her til i dag. Vi er klar over, at en cykelrytter i den klasse, som du nu er, er optaget specielt i cykelsæson, og konstaterer, at det er nok lige højsæson i øjeblikket. Jeg kan sige dig, at flere rådsmedlemmer, de har egentlig ferie og været væk herfra, men der er nogen, der er kommet lidt længere væk fra for at komme hjem og med til at fejre dig, til at hædre dig. Det sker ikke med nogen tvivl om, at vi er rigtig stolte af, at der altid, når du er på podiet, når du er på fjernsyn, bliver sagt Kasper fra Kolding. Men når vi hører Vingegaard, så er det jo Kasper fra Danmark. Jeg undskyld, så er det Vingegaard fra Danmark. Her er det Kasper fra Kolding. Det er vi rigtig glade for. Det er også sådan, at jeg jo faktisk også har ferie i øjeblikket. Og vi har derfor vores viceborgmester, som er fungerende borgmester i den her uge. Så nu giver jeg ord til Birgitte Grund, og som vil give lidt omkring det her.